Ja, hej Jakob. Hej så. Fedt du vil være med her. Jamen, tak fordi jeg må. Ja, vi skal tale lidt om, om Tommy Robinson, og der kan jeg lige så godt afsløre, at det er altså ikke noget, man får venner på. Bare det at tale om det, som om det... I går der mistede jeg en Facebook-ven, fordi jeg spurgte ud åbent, om der var nogen, der havde noget info om et eller andet, og så... Det var ikke en særlig god Facebook-ven, men alligevel, så det var simpelthen nok til at få ham til at daffe af. Ja, men han, han deler vandene, kan man sige. Det er meget sjovt, at der, man kan sige sådan bredt sagt, at centrum venstre, der er han noget af det værste, og der tror jeg, at de fleste gerne bare vil se munden lukket på ham, mens at sådan på længere ud på højrefløjen, en del ud på højrefløjen måske i hvert fald, der er han en held, som ingenting kan gøre galt, på trods af, at han har forskellige voldsdomme og har opført sig rimelig vildt. Så der er ikke rigtig nogen... Der er ikke rigtig nogen middle ground. Jamen, det er der lidt, fordi sådan har jeg det nemlig. Men ja. jeg er sådan lidt... Men spørgsmålet i forhold til ytringsfriheden, der kan man selvfølgelig sige, at der tror jeg, at man skal adskille den her Facebook-sag, og så den sag, som har kørt mod ham i England, for at de har nogle ret skrappe regler i forhold til, hvad du må rapportere og sige i forbindelse med domstol. Jeg tænker, vi tager lige de der sager der, sådan lidt, ja. Men betyder lige, vi lige skal måske rise op bare sådan kort, hvem Tommy Robinson er for en. Jeg ved ikke, altså om du vil komme med et bud på sådan lige rids hans historik op. Jamen, jeg vil sige, jeg bruger ikke vildt meget tid på Tommy Robinson, men han er også en, som har færdes i hooligan kredse, og som så har været i forskellige politiske bevægelser, som ligesom er kritisk over for indvandring, måske særligt islam. Ja, han var ligesom, han startede det her English Defence League, ja. Som han var frontfigur på i nogle år, og så meldte han så ligesom ud, jeg tror det var i 13, jeg er ikke helt sikker. Ja. Og hans begrundelse var, at det var for ekstremt, eller det var ikke fordi, han sådan set havde ændret holdning rigtigt, men at han mente, at de her ting, de skulle nås gennem demokratiske mål og ikke vold. Ja, jeg tror, at de tiltrak måske nogle nynazistiske typer, som var for ekstreme til ham. Det har måske taget toppen af den sådan, kritik, der har været af ham, men det er ikke sådan, at han så bare er faldet i god jord alle steder. Han er stadig sådan en der er mange, der rynker på næsen af, ikke? Jo, enten er han, altså enten så er han jo det ægte folks sande stemme, som eliterne vil have ned med nakken, fordi han siger sandheden, som ingen vil høre, eller også så er han, kan man sige, populismens pansernæve, som er parat til at rive demokratiet fra hinanden. Så det er ligesom de to positioner, som han oftest kastes i. Ja, og det man kan sige om ham, det er, at han også sådan, han er meget, synes jeg, karismatisk. Altså, jeg kan godt forstå appellen. Altså, han er jo meget sådan den der gadedreng-type, men han er hurtigtalende, han er veltalende, den kører rimelig skarpt op alligevel, selvom han sådan har det ophav, han nu har og så videre, men jeg kan godt forstå appellen. Ja. Og det er tydeligvis rigtig mange mennesker, der synes, han er altid også, ikke? Og det, der jo så er sket, det er, at han har for en måneds tid siden, der blev han lukket ned på Twitter. Der havde han 400.000 følgere eller sådan noget lignende. Nej, undskyld, ikke for en måned siden, for et år siden. Og så her for nylig, for et par dage siden, der blev han lukket ned på Facebook, hvor han havde 1 million følgere, og Instagram, som Facebook ejer, hvor han havde, jeg tror, det 150.000 eller sådan noget følgere. Og det passer på en eller anden måde meget godt i det her narrativ, han har med, at det er eliten og medierne er efter ham osv. Så det er sådan, det er som en del af hans martyrium, kan man sige. Og man kan sige, de her dage, der er det ikke specielt svært jo at blive lukket ude fra sociale medier. Der kan man sige, hvis vi skal løfte op i sådan et metaperspektiv, så er, kan man sige, sociale medieplatforme er på ret kort tid, altså hvis der er 5-6 år gået fra
være nogen, der så sig selv som idealister, der kæmpede for et åbent og frit internet og sådan en mere amerikansk forståelse af ytringsfriheden til at i højere grad at agere som nogen, der ligesom skal udøve censur i gåseøjne og lukke ned for, og ikke mindst jo på grund af pres fra regeringer i blandt andet Europa, som i nogle lande, for eksempel Tyskland, har indført lovgivning, der siger, at de skal fjerne blandt andet hadefuld tale inden for 24 timer, eller så kan de risikere meget, meget store bøder. Og spørgsmålet er jo så, betyder det en politisk skævvridning af Facebook og Twitter, altså går det højere grad ud over højorienterede, konservative, indvandrerkritikere, altså onde mennesker, populister, end det går ud over venstreorienterede, som kan slippe afsted med mere. Og det er jo, umiddelbart vil jeg være tilbøjelig til at mene, at det tror jeg, der er noget om. Ja, det tror jeg også. Dog skal man sige, at der har været en hel del eksempler på, at også venstreorienterede antiracister osv. er blevet udelukket fra Facebook. Hvad er det for nogle? Altså er der smidt Antifa noget, eller hvad er det? Ja, ikke engang så langt ud, men det har blandt andet været, der har været nogle eksempler på nogle sorte amerikanere, for eksempel, som har prøvet at udstille racisme, så er der blevet lukket ned for det. Men også nogle ude på sådan den, man kan sige, venstrefløjens spejlbillede af Tommy Robinson, hvis man kan sige det, som også er blevet rykket. Men mit indtryk, uden at jeg kan dokumentere det, er, at det i højere grad er, altså hvis du har indvandringskritiske, stærkt islamkritiske holdninger, så løber du en større risiko for at blive ramt af Facebook-censur, end hvis du bruger samme retorik omkring højorienteret. Jeg så sådan en opgørelse på Quillette, og jeg ved ikke om, altså jeg kan ikke sige god for den, men altså ifølge den her artikel, der var det sådan noget med 28 ud af 29 eller sådan noget, var højorienteret. Ja. Ikke nødvendigvis islamkritisk, men det kunne også være sådan nogle konservative og så videre, som var blevet banned. Og det man havde gjort, det var, at man havde kigget på altså de største, altså hvem kom i medierne. Altså hvor banningen var så, hvad skal jeg sige, stor, ja, at den kom, ja, i medierne. Og af dem, der var det alle undtagen en, der var højorienteret, og den, som ikke var, det var sådan en eller anden, det var en skuespiller, der havde, jeg kan ikke huske, hvad sagen var, men det var en eller anden, det var noget andet. Altså det relaterede sig egentlig ikke til noget politik. Det var noget helt andet. Og så jeg tror også, der er noget om det der, men altså, det er jo svært helt at sige. Men i hvert fald, så er det, nu har det i hvert fald blevet lukket ned af Facebook for 2 dage siden. Og de har så kommet med en række begrundelser. Sådan noget med hate speech og at opildne til had og sådan nogle ting rettet mod ham. Og også med nogle sådan konkrete anklager. Altså sådan noget med, at han blandt andet havde for nylig skulle have... de har givet ham en advarsel for en måned siden. På baggrund af, siger de, at han har postet sådan noget med, at man skulle hugge hovederne af folk, der troede på Koran, altså muslimer osv. Og det har jeg simpelthen let med lys og lygte efter at finde de her citater, fordi jeg gerne lige vil selv se, det er jo sådan med sådan hate speech og sådan noget, når folk skal, det er jo ret forskelligt, hvad folk vurderer som værende hate speech, ikke? Det er jo altså, nogen bliver kaldt nazister og fascister, ikke? Hvis de er lidt kritiske over for indvandring, for eksempel, ikke? Så det er sådan, det er sådan en vurderingssag. Der vil jeg gerne se det med min egen øjne, men jeg kan simpelthen ikke finde det. Noget, der tyder på sådan direkte opildning til vold. Nej. Og det er klart, at langt de fleste vil jo være enige i, at der går i hvert fald en helt klar grænse. Man kan så sige, at Facebooks community standards går langt videre end det. Altså deres hate speech. De har sådan 3 kategorier af hate speech, fra det grove til det mellemgrove til det sådan mindre grove, hvor du rent faktisk kan ryge på den forkerte side af deres røde linjer. Og det er samtidig nogen, som ikke er helt nemme at administreres, i særdeleshed på en global platform. Ikke? Altså der er stor forskel på, hvad der er strafbart at sige i Danmark og Tyskland bare. Ikke?
Så på den måde er der jo allerede der en indbygget vilkårlighed, kan man sige, i Facebooks retningslinjer. Plus, at der har været historier fremme om, at de har jo så ansat folk, flere tusinde folk, der skal sidde og kigge på det her, og de er jo ikke nødvendigvis trænet i juraen i det pågældende land. Der kan så komme nogle forskellige, jeg har rent faktisk siddet med i sådan et videocall på tværs af forskellige arbejdsgrupper i Facebook, hvor de sidder og udarbejder de her retningslinjer, og de går rimelig grundigt til værks. Men hvis du forestiller dig, at du skulle sidde et eller andet sted og tage stilling til noget indhold, måske ikke engang på dit eget sprog, hvis du skulle sidde og tage stilling til indhold fra Irland eller Storbritannien, og du havde måske et minut eller mindre til at tage stilling til, om den her kommentar faldt inden for rammerne eller ej, så er der jo alle muligheder for, at det kan gå galt, fordi at du ikke forstår kontekst, sproglige finesser og så videre. Plus, at man jo ikke kan se bort fra, at når det er noget så subjektivt som hate speech, så vil ens personlige holdninger også influere på, hvad man, hvor man synes, at grænsen skal trækkes. Og der må man jo bare sige, at man kan sige, Facebook, Twitter osv. Er groet ud af Silicon Valley, og jeg tror ikke, det er helt forkert at sige, at Silicon Valley og det miljø der ligger temmelig langt over på den amerikanske, kan man sige, centrum-venstre. Og der er så også en risiko for, at det ligesom afspejler sig, at det bliver deres ejer deres medarbejderes bias, der kommer til at skinne igennem. Udover at europæiske lande også lægger pres på, for at man skal indføre hate speech standarder. Ja. Det der også sker lidt her, ikke, det er jo, at han bliver han er jo så kendt, at når han så bliver banned for det her, så går man og kigger på, hvad der er for nogle ting, og så kan man se, jamen, det er der jo masser af andre, der også siger, så kommer sådan en, fordi han er kendt, så er der måske også en anden standard for ham. Altså, der er nogle ting, som han bliver fældet på, som vi, ja, han har sagt, vi alle sammen har gjort på et eller andet tidspunkt, men som simpelthen bare går under radaren, ikke? Jo, men du kan sige, at omvendt har der været tilfælde også, hvor at Facebook giver folk længere snor, fordi de netop er kendt og har en platform, og fordi de så ikke vil, hvad hedder det, ligesom ikke vil ud i en shitstorm. Fordi det er klart, det er jo dårlig pres på dem, fordi de ved godt, at hver gang de gør det her, så vil der være det her, den her farvelse, at ligesom sige, jamen I er politiseret, og I arbejder på ligesom at være elitens forlængede arm, og slå ned på folk, der har upopulære holdninger. Ja, og altså Zuckerberg har jo været ude fuldstændig at afvise, at det her overhovedet forekommer. Der har jo været sådan en høring i USA. Ja, altså du mener, han har forhåbentlig ikke afvist, at de sletter kommentarer, men at de er politisk skæver. Nej, men at de er politisk, at de på en måde blander sig i det politiske indhold som sådan. Det afviser han. Ja, altså, du kan sige, jeg tror faktisk, at de nogle gange selv har ligesom prøvet at undersøge det, eller måske endda er i gang med det. Jeg har ikke set nogen definitiv undersøgelse af det, men som sagt, så vil det ikke overraske mig, hvis der er den her politiske slagside, også en som Tommy Robinson, meget nemt kan komme i fællesskabet mere end, ja, som du selv var inden for Antifa eller eller lignende. Jeg tager sådan en som Paludan for eksempel. Nu er altså de ting han siger der, altså jeg vil sige mange af dem er overskrider flere af de her retningslinjer end Tom Robinson gør. Ja. I hvert fald ja. Man kan sikkert selvfølgelig finde eksempler på noget andet, ikke? Altså Tom Robinson også har sagt noget, der sådan. Men sådan generelt vil jeg sige, at der går han i hvert fald også, bryder han klart med de retningslinjer, der er. Men for ligesom lov at blive der, så der er alligevel noget elastik, før armen falder. Ja, det tror jeg, du har ret i. Og det kan jo også være et spørgsmål om, hvem der konkret bliver anmeldt. Altså, det er jo et system, der i høj grad bygger på anmeldelser, så hvis der
hvis der er mange, der har anmeldt Tommy Robinson, mens der ikke er særlig mange, der har anmeldt Rasmus Paludan, så kan det også være, noget, der spiller ind. Og hvordan, altså nu, du har jo beskæftiget dig meget med ytringsfrihed og censur osv. Og man kan jo definere censur på mange måder, men altså, hvis jeg siger censur i forhold til det her med Tommy Robinson, hvad er det, hvad falder dig ind så? Jamen altså, du kan sige, rent formelt er det jo ikke censur, fordi vi skal hele tiden huske på, at Facebook er en privat virksomhed. Og typisk vil man sige, at censur jo kun er noget, der gælder, hvor det er en offentlig myndighed, der ligesom går ind og fjerner det. Der er jo, selv, Facebook har, kan ikke stoppe Tommy Robinson i at have sin egen blog på internettet. Han er ikke sat i fængsel osv. Så på den måde er det ikke censur, men man kan sige, der er to ting, som ligesom taler i den anden retning. Dels, Facebook er blevet så stor, at det er svært at have at komme ud alternativ på nogen anden måde, end, og særligt hvis du også er røget af Twitter, så har du de facto, ikke noget den mulighed for at påvirke den offentlige opinion på samme måde. Men, og derudover så kan man sige, at det er jo stater, der i vidt omfang pålægger sociale medier. Altså det er i virkeligheden Tyskland, det er EU-kommissionen. EU-kommissionen har lige lavet nogle regler, der siger, at for eksempel, at man skal fjerne terrorindhold, sociale medieplatformer, det skal fjernes efter notifikation inden for en time, ellers kan man få en bøde på op til 4% af ens globale omsætning. Det er jo ret meget, hvis man er Facebook. Ja, det må man sige. Ja. Og de har et frivilligt kodex omkring hate speech, udover at EU også har regler om, at som forbyder hate speech. Som alle EU-lande skal indføre. Så på den måde kan man sige, at det er jo i hvert fald indirekte er stater, som pålægger Facebook og andre at fjerne ting. Og du kan sige, når man går fra at være en lille idealistisk virksomhed til lige pludselig at være en børsnoteret gigant, som skal være over hele verden, og ligesom så er det nok bundlinje, der betyder mere end, altså vil man så kæmpe kampen for en Tommy Robinson, eller vil man hellere være gode venner med Storbritanniens og Tysklands og Frankrigs regeringer? Der vælger man sikkert de det kender vi sparet på nu i hvert fald. Ja. Og der kan man bare sige, at de tre lande, Storbritannien, Frankrig og Tyskland, i meget vidt omfang har begrænset ytringsfriheden ret markant. Altså, der var nogle tal fremme i The Times, der galt fra 2016 eller 2017, om at politiet i mere end 3.000 tilfælde har været ude og anholde og afhøre folk for stærkt krænkende indhold på internettet. Ikke? Det er sådan 8-9 mennesker om dagen, som det er sket for. Der har været eksempler. I England? I hvert fald i Storbritannien. Og i Tyskland har man så indført den her lov, jeg sagde før. Og i Frankrig har de jo meget, meget hård lovgivning, både i forhold til det, som de kalder terrorapologi, som vi sådan set også har herhjemme, men der tror jeg, der i 2016 var der over 200 mennesker, der var i fængsel for at udtrykke sig billigende over for terror. Det, derudover er det forbudt med holocaustbenægtelse, det er antisemitisme, man må ikke opfordre til boykot af Israel, det er også forbudt strafbart i Frankrig. Selv humor, satire, sådan grovkornet racistisk satire, er omfattet. Så de her europæiske lande er i vidt omfang med til at lægge det her pres på sociale medier. Ja, og der er jo selvfølgelig også alle mulige organisationer, der går ind og lobbyer. Det er klart. Og du kan sige, der er bare ikke særlig mange. Altså, i Europa har vi jo desværre ikke en tradition, i modsætning til USA, for at have et principfast, kan man sige, forsvar for ytringsfriheden. Og det interessante er jo, at mange af dem, som råber meget højt op om Tommy Robinsons ytringsfrihed, er de samme, som mener, at Hizb ut-Tahrir skal forbydes, og man skal lukke ned for muslimer osv. Og man kan sige, så længe at folk ikke kan finde ud af, ligesom at beskytte ytringsfriheden eller forsvare ytringsfriheden hele vejen rundt, så tror jeg, at så risikerer vi, at det ligesom bliver et våben i virkeligheden. Ikke? Altså, fordi så får man et incitament til at netop
at sige, jamen så gælder det ikke om at forsvare ens modstander, det gælder om at bruge have definitionsretten af ytringsfriheden og til at bruge den til at få lukket ned for dem, som man ikke kan lide, før de får lukket ned for en selv. Mm. Jeg tænker også bare, når du går ned og lukker en ned, som Tommy Robinson med 1 million følgere, ikke? Så tænker jeg bare, der kunne jeg måske godt tænke mig, at dokumentationen var meget solid. Ja. Altså, og ikke bare et blogpost på 50 linjer, ikke? Og du kan sige, det er jo endda, altså man kan sige, det er jo potentielt sådan injurierende, hvis de siger, at han direkte har opfordret til drab på muslimer, og det viser sig at være løgn, og det siger det ved jeg ikke. Men hvis de påstår det, og det ikke er rigtigt, så er det jo en grov anklage, som de retter mod ham, hvis der ikke er basis for den, ikke? Og uden at give ham mulighed for et ordentligt genmæle, så er det en virkelig sag, der stinker. Jo, og som jeg lige sagde, altså jeg har ikke kunne finde noget som helst, og der er også et andet sådan rimelig, synes jeg, appellerende argument, det er, der er så mange, der hader ham, at hvis han havde lavet noget, der sagde, huk hovedet af folk, der tilbeder Koranen, eller der er muslimer, ikke? Ja, så var det blevet delt 100.000 gange. Ja. Ja, det var nok det mest delte, han nogensinde havde lavet, ikke? Ja, altså, så var der blevet taget 100 screenshots. Ja, det ville ikke være svært at finde. Så jeg synes, det er noget suspekt, det vil jeg sige. Og det er faktisk det er noget af det, der sådan triggerede mig i det her. Jeg er normalt i den der sådan, jamen, det er en virksomhed, lejer. Man skal overholde deres retningslinjer, bum, færdig. Men jeg synes faktisk her, jeg synes, den er bekymrende på flere plan. Dels er definitionen, og så også bare størrelsen på Facebook, som du også var inde på. Altså, når man de facto har monopol på den politiske samtale, for eksempel i Danmark. Hvis du er ude af Facebook i Danmark, så er du ude af politik, stort set, ikke? Ja, jo, men altså, nu kan jeg ikke huske tallet, men de seneste, jeg så, der var det jo, jeg tror, 300.000 kommentarer om måneden, de fjernede på grund af hate speech, hvis jeg ikke husker helt forkert. Mm. Og det kun stiger. Man kan sige, og det som er det skræmmende perspektiv i det her, det er, at de her teknologivirksomheder, de arbejder meget intens med, at det skal være maskinlæring eller kunstig intelligens, som sidder og filtrerer. Og der vil det risikere man i virkeligheden, at man så genindfører den forudgående censur, fordi så bliver der sådan nogle uploadsfiltre, og det vil sige, så kan man i princippet forestille sig, at den kunstige intelligens er så sofistikeret, at den ligesom kan være trænet til at finde ud af, hvad er inden for rammerne, hvad er uden for rammerne. Og så kommer det bare aldrig nogensinde op på deres platform. Ja. Det er jo noget, som en masse regeringer vil være glade for. Sige, jamen, så kan vi helt få fjernet racistisk, terror, krænkende indhold på internettet, fordi det er fjernet, og de sociale medier, de er måske også glade, fordi så behøver de ikke have så meget bøvl. Og de behøver ikke at ansætte 10.000 vis af mennesker, der skal sidde og ordne det, hvis det ligesom er AI, der kan sidde og styre det. Men det er også klart, at det er jo en diktators våde drøm at kunne have kunstig intelligens, der sidder og styrer den offentlige opinion på global plan. Hvad tænker du, altså hvad er dine tanker omkring altså regulering? Altså hvor meget... Altså, ja, der er jo en udvikling, så det kan være, at du mener noget nu, og mener noget andet om 5 år, det skal jeg ikke kunne sige. Ja. Altså, nu, hvad tænker du sådan omkring, at stater går ind og regulerer Facebook og siger simpelthen, vi har nogle krav til jer? Ja, jamen altså, jeg synes, det er jo interessant, jeg sidder også i regeringens ytringsfrihedskommission, hvor vi også sidder og diskuterer de her ting. Og det er jo ekstremt svært, også fordi fra Danmarks side af, hvad kan man gøre i et lille land, vores muligheder for at påvirke Facebook er relativt begrænset, kan man nok sige. Jeg tror ikke, hvis det var, at Danmark indførte noget lovgivning, og Facebook så sagde, så behøver vi ikke at være her mere, så vil det næppe gå ud over... Jeg tror ikke, Mark Zuckerberg vil gå fra hus og hjem dagen efter, lad mig sige det sådan. Nej. Men jeg mener ikke, at man skal have vedtaget lovgivning, der siger, at det her indhold skal... Facebook have, og det her skal ikke. Der mener jeg, at det er vigtigt, at vi skal understøtte, at de har at de har høj grad af ytringsfrihed. Man kan ikke gå ind og sige til dem, at for eksempel har der været nogle danske politikere, der har sagt, det er for dårligt det her med Peter Øvig.
da han ville komme ud med sin bog Hippie, så blev nøgne bryster fjernet. Og det er jo nok, kan man sige, der er Danmark nok et temmelig liberalt land, men i rigtig mange, måske de fleste lande i verden, der vil det være stødende og krænkende. Men det, som jeg synes er det mest problematiske, er i virkeligheden deres virksomhedsmodel, som hænger lidt sammen med ytringsfriheden, men man kan sige, dels at de måske er så store, som det er. Jeg synes ikke, det er åbenlyst, uden at jeg er ekspert i konkurrenceret og så videre, så kunne jeg godt tænke mig i hvert fald, at måske havde Facebook ikke også WhatsApp og Instagram, og måske havde Google ikke YouTube. Altså hvis det var sådan, at der var flere platforme, så kunne man jo også måske have nogen, som appellerede til forskellige typer debatter og segmenter, så kunne man have en social medieplatform, der var ligesom Nationen, hvor man kunne tage bodega-samtalen, og så var der en, som var hvor lidt mere poleret. Ikke? For der er jo ingen af os her, som synes, det er problematisk, at Politikken eller Jyllandsposten eller Berlingske blokerer eller sletter kommentarer. Men det er også fordi, de fylder sig lidt. Altså det, så kan du gå et andet sted hen. Men det kan du ikke rigtigt med Facebook. Så sidder du rimelig ensom. Så det er en ting, man kunne kigge på, ligesom deres monopol. Så den anden er hele, altså det, at de ligesom lever af vores data, som jeg synes er en ekstremt usund forretningsmodel. Men i forhold til at gå ind og regulere, hvad de skal, altså indholdets grænser, synes jeg, det er en farlig vej at gå. Ja. Og det kan næsten ikke blive andet end et kapløb mod bunden. Man kunne måske kræve en eller anden form for dokumentation. Ja, det kan man. Ja, og transparens kan du også sige. Hvad var processen? Altså hvordan ja. Kom I frem til at nu blokerer ja. Tommy Robinson? Altså hvad var processen og hvad var det konkrete, de konkrete anledninger, ikke? Fremfor jo. Ja. Men det er rent faktisk sådan. Det er rent faktisk sådan i Tyskland, og der kan du hvor de har indført den her lov, som gør, at sociale medieplatformer skal fjerne ulovligt et hold inden 24 timer. Der er det rent faktisk sådan, at der kan du klage til domstolene, og så kan domstolene sige, at det her det var en forkert beslutning. Det virker som, det er måske også lidt omstændigt proces. Du kan sige, hvis du og jeg sidder og har en meget intens debat på Facebook, så skal jeg et år efter kommer jeg tilbage. Aha! Den her ting, som blev fjernet, den skal nu ind i debatten. Der er debatten nok færdig og slut. Men man kan sige, det er et ekstremt svært spørgsmål. Det er, tror jeg, det er hver gang, der er ny kommunikationsteknologi. Der er tendens til både sådan en type moralsk panik, hvor at myndigheder og magthavere har en tendens til at overregulere. Det så vi med trykpressen eksempelvis. Vi så det også med radio. Altså tænk på, at i mange årtier var det jo forbudt for andre end Danmarks Radio at sende radio i Danmark. Det var sådan, at der lå Radio Mercur lå ude på en båd i international farvand og sendte radio, og der sendte man politiet ud efter dem. I dag der har du adgang til 1 million radiokanaler via internettet. Ikke? Altså, men det var ligesom tankegangen. Og jeg tror, det tager noget tid, før en ny kommunikationskultur ligesom aflejer sig. Og vi også ligesom, måske finder vi ud af, at så har vi talt meget om fake news. Måske har det ikke været. Der er noget forskning, for eksempel, der viser, at man kan sige, effekten af desinformation har været ret lille. Og selv i det amerikanske præsidentvalg, altså det er næppe noget, som har gjort, at Trump blev præsident. Det har mere været en belejlig forklaring. Og hvis vi kan få vores alarmberedskab lidt ned, så behøver vi måske heller ikke at overreagere. Og så kan noget af presset også blive taget fra de her sociale medieplatforme, sådan at de igen kan udvide rammerne for, hvad man må sige. Ja, men altså en ting er, at man sletter en kommentar, og så kan man brokse til den tyske regering over det. Men jeg tænker, der er lige niveauet værre, ikke? Altså for eksempel, du bliver helt udelukket for life. Og mister lige 1 million følgere. Ikke? Det er noget lidt andet end at få slettet en kommentar, tænker jeg. Eller det er også noget, der er nogle af de her platforme, der har fjernet en PayPal-mulighed og sådan nogle ting. Altså, hvor man simpelthen stikker
også ting, der ikke er politik. Vi kan også tage sådan noget som gamere, for eksempel, ikke? Der lever af YouTube, og så kommer de til at sige noget forkert, og så er de bare færdige, ikke? Så er de arbejdsløse. Altså, det er... det synes jeg også er sådan lidt en skræmmende... Ja, men jeg tror... Altså, det bare kan, bare kan ske. Ja, men en af de ting, som kan... Altså, jeg tror også, man skal... Altså, i det historiske lys, så er Facebook og Twitter og selv Google jo ekstremt unge virksomheder. Der er jo ikke nogen naturlov, der siger, at de har den samme status som for 5 år. Måske sidder der lige nogen nu i en garage i Silicon Valley eller et andet sted, og laver arbejder på en beta-model af noget, som gør, at vi tænker på Facebook som MySpace om 10 år, ikke? Og som kører... Ja. Og som så opererer på en anden måde. Og det kan også være, at der kommer et backlash mod Facebook, hvis det bliver værre og værre, og den politiske skævvridning bliver for eklatant, jamen så kunne man godt forestille sig, at så bryder folk væk. Det er svært nu, og det har faktisk noget at gøre med det her med data, som jeg sagde. Fordi at de har så mange data om os, så kan de jo skræddersy et produkt til os, som gør, at det er ekstremt svært for os at forlade det, fordi det er så bekvemt, ikke? Det er virkelig en stor beslutning at skulle kaste sig ud på en anden platform, fordi alt er bare integreret igennem en centraliseret model som Facebook. Men jeg tror ikke, at vi skal tænke på Facebook som noget, som nødvendigvis er der for altid. Jeg tror, der er mange, som gerne vil have en bid af kagen. Ja. Hvis vi lige sådan afslutter her sådan mod afslutning. Tommy Robinson, nu er han kun på YouTube. Ja. Han er simpelthen røget på alle andre platformer. Han prøver selvfølgelig at lave desperat nu, og lave en hjemmeside og sådan, have sin egen platform, kan man sige. Ikke? Og det forstår man jo godt med den risiko, der er. Men hvis nu det viser sig, at man lukker ham simpelthen ned på alle af de her officielle platforme, og så er han simpelthen lukket ude, ikke? Det tænker jeg, dels medfører en anden form for risiko. Altså jeg tænker, det er ikke, man opnår ikke det, man gerne vil, tror jeg. Det er det ene. Det andet er, er vi så ikke, nærmer vi os så ikke censur? En af dem, jeg ved godt, det ikke er formelt set censur, det er ikke en stat, det er med på, men at det er noget, som vi i hvert fald som borgere skal være opmærksom på, det tænker jeg i hvert fald. Ja, og særligt, du kan sige, det er jo lidt samme model, som da Alex Jones fra Infowars også røg af, altså hvor det lige pludselig var en række store platforme, hvor han røg af nærmest samtidig. Så man kan sige, det er jo virkelig problematisk, hvis det er sådan, at man sidder hos Twitter og Facebook og YouTube. Nu har han så ikke røget YouTube, siger du, men hvis man sidder der og koordinerer og siger, vi har den her liste med folk, skal vi ikke smide dem af på samme tid? Og det er særligt, det er klart, hvis man kunne påvise, at det var regeringer, der ligesom sagde, altså hvis det var sådan, at den britiske regering sagde, vi har de her folk, som vi gerne vil have, I smider af. Og man så gjorde det, så er det klart, så er vi helt over i det, i det skandaløse. Ikke? Så jo, selvfølgelig skal vi være opmærksom på det her. Det skal vi i allerhøjeste grad. Der er heldigvis også mange, der arbejder med det. Så vi skal være ekstremt kritiske over for det. Og så skal vi selvfølgelig netop undgå, at det bliver til en stammekrig, hvor man kun ligesom kæmper for dem, som man jo ikke synes, at man man gider at høre på, men jo et aktivt prøver eller ikke har noget problem med, at andre ryger af. I hvert fald, hvis man er oprigtig bekymret for en skævvidning af at den nye offentlige sfære, som jo altså foregår på sociale medier i dag. Ja, og det er jo i hvert fald ikke sket. Altså, du påpeger selv det her med at folk, der forsvarer Tommy Robinson, men ikke forsvarer muslimer, der smides af et eller andet, eller gerne ser dem lukket ned, ikke? Og det samme ser du nu. Altså, der er jo ikke, tror ikke, der er mange fra venstrefløjen, der er ude og forsvarer Tommy Robinson lige nu. Tværtimod, altså jeg synes, jeg har set masser af hyldest på det. Jeg var inde på en Guardian-artikel,
fordi jeg ville prøve at få dokumentation på de her anklager. Og så skrev jeg til journalisten og så videre, og der kunne jeg også bare se, at folk de var bare, yes, yes, endelig ned med ham og sådan noget. Ikke? Altså det er sådan virkelig stammekrig. Det er stammekrig, ja. Og det synes jeg jo i virkeligheden er den bedste grund til, at man ligesom kan sige, kigger på det med kan man sige, lidt mere principielle briller. Vil man så kæmpe for, at man selv bliver den største og den stærkeste stamme, eller vil man ligesom, kæmpe for at sige, at der er ikke nogen stamme, der skal have lov til at indføre deres regler og lukke ned for andre? Godt. Slag på tasken her til sidst. Hvor meget tror du, en regering som den britiske er involveret i sådan en sag som Tommy Robinson? Jamen, jeg har ikke min sølvpapirhat. Men det, man kan sige, det er, at den britiske regering, de lægger op til, eller i hvert fald en kommission i parlamentet, lægger op til en ret skrab lov omkring sociale medier, hvor at sociale medier pålægges at fjerne ting. Og som sagt, de grænserne for, hvad du kan sige i Storbritannien, er faktisk forbavsende snævre, kan man sige, på nogle områder. Ja. Men jeg synes ikke, jeg vil kunne gå ud og sige, at det er den britiske regering. Men jeg kunne da godt forestille mig, at der var mange, som græd tørre tårer over det. Ja, fordi vi kommer lige til at tænke på, at altså, der er også den her timing i det. Han har jo lige frigivet sådan en dokumentar, ja. Der hedder Panorama. Eller det hedder et britisk program, en dokumentarserie, der prøvede at køre ham over. Og så vendte han den om, og så afslørede han dem, kan man sige. Jeg synes, det er ikke det hele, jeg finder lige overbevisende, men jeg kan godt se, hvad det er, hvad han har gjort, og jeg kan godt se, at det har pisset nogen af. BBC i hvert fald ikke. Og de er jo nok heller ikke helt uden magt. Du kan sige, det er jo noget, som man så må håbe, at der er nogle journalister, som måske kan grave i, ikke? Også selvom de ikke måtte have sympati for Tommy Robinson. Fordi hvis det var sådan, at man kunne påvise, at enten BBC eller britiske myndigheder havde fingre med i spillet her, så ville det jo klart, så ville det virkelig være en skandale. Det må man sige. Men omvendt er det også vigtigt, tror jeg, ikke at køre, konspirationsteorierne ud, før at man har dokumentationen. For som sagt, der er rigtig mange, som ryger af. Så det er ikke kun Tommy Robinson, der bliver ramt. Nej, det er rigtigt. Godt. Jakob, tak fordi du vil være med til det her eksperiment. Selv tak. Og fornøjelse. Ja, det er godt. Så lukker jeg lige ned for dig her. Yes, tak for det. Vi snakker.